Her er lidt videohjælp til hjemmeopgave 109. Første opgave 1 her, er et vist liv af landevejen. Vi skal først beregne et prikprodukt af to vektorer, og begge vektorer er jo kendte. Både A her og B her er kendte, så det burde være liv af landevejen. Dernæst skal beregnes længden. Læg mærke til de to lodrette streger her. Det er længden af en vektor, der skal beregnes. Det er ikke længden af to vektorer, det er længden af en vektor, nemlig den vektor, man får, når man trækker B fra A, altså A minus B-vektoren. Så den skal du beregne først. I opgave C skal du beregne areal af parallelogram. Der er en fin lille formel til, hvordan man finder areal af det parallelogram, som A og B udspænder. Og lad os sige, at A er her, og B er her, men så er parallelogrammet jo jeg kan godt tegne lidt pænere. Hvis det her er A, og det her det er B, så er parallelogrammet jo det her. Så det her areal skal regnes ud. Nu ved vi jo ikke, om B er her. Men det kan vi jo måske se. Vi kan ikke se det på tegningen i hvert fald. Vi har kun vektor A og vektor C på skitsen. Så vektor B må du selv tegne på. I opgave D skal vi beregne A plus B plus C, og man kan kun lægge vektorer sammen, når man kender vektorernes koordinater. Og vektor C's koordinater kender vi ikke, vi kender kun længden af vektor C. Det vi til gengæld kender, det er jo vinkel mellem vektor A og vektor C, den er 70 grader. Det står lige her. Vinklen mellem vektor A og vektor C, den er 70 grader. Så hvis vi nu kender vinklen vektor A's retningsvinkel i forhold til vandret her, så kan vi jo lægge de to vinkler sammen, og dermed finde vektor C's retningsvinkel. Og der er det jo sådan, at hvis vi skal finde en vektors koordinater, så er det jo bare at tage vektorens længde, altså vektor C, det må være vektorens længde, gange cosinus til dens retningsvinkel, over 6 gange sinus til dens retningsvinkel, hvor V jo er hele vinklen her. Så det var opgave 1. I opgave 2 skal vi finde et areal. Arealet af den her figur. Vi kan lige prøve at zoome lidt ind. Sådan, så er det lidt nemmere at se, hvad vi har med at gøre. Vi kan i hvert fald se, at figuren består af forskellige ting. For det første er der jo en firkant, som må have bredden 5, altså afstanden herover. Den er 5. Og højden må så være 50 minus afstanden heroppe, som jo så også er 5. Tilbage har vi en kvart cirkel her, og en kvart cirkel herude. Ja, udover selvfølgelig firkanten her, markeret med grønt, hvor man selvfølgelig skal tage højde for, at den ikke er 30, men 30 minus de 5 her, og de 5 herude. Og til sidst skal man lige finde den her lille bitte, nærmest trekant hernede er det jo ikke, men det er jo noget, som man kan beregne som en firkant minus en cirkel. Vi kan lige prøve at zoome lidt tættere ind på den. Sådan er vi lidt tættere på. Vi kan i hvert fald se, at stykket her og stykket her, det må være lige linjer, men stykket her er jo en kvart cirkel. Og cirklen har radius 4,5. Så det vil sige, at vi har altså at gøre med en cirkel med diameteren 9 her. Så man kunne lave en firkant, et kvadrat med sidelængden 9, og trække cirklen fra, og dermed have de 4 arealer her. En fjerdedel af de 4 arealer, det må så være det ønskede areal hernede. Det må være hjælp nok til den opgave. Opgave 3 drejer sig om at få reduceret brøken her, og der skal du jo tænke på, om du i tælleren kan sætte noget uden for en parentes, om du i nævneren også kan sætte noget uden for en parentes, måske på en måde, så du kan forkorte. Og til sidst prøv at kigge, om ikke nævneren ligner en eller anden kvadratsætning. Det er vist tips nok til den. Og endelig, den sidste opgave her, behøver vist ikke nærmere, den er vist ret kendt. Det var hjælp til opgave 109.